Et andet sted, der også er vigtigt, det er, at der heroppe, hvor der er sådan nogle små firkanter, der er der forskellige apps, kalder man det, som du kan, ekstra ting, værktøjer, som du kan tilgå her i 365. Alle kursister har en mail, som er den mailadresse, som du også logger på 365 med. Og der er nogle lærere, som bruger det at sende e-mails til deres kursister. Og når lærerne sender e-mail, så bruger de jeres kursist-e-mail, og ikke jeres for eksempel personlige Gmail-konto, selvom at det står inde i Lotus Web. Når man klikker her, så kommer man ind til sin ganske almindelige postkasse. Det er også herinde fra, at du kan sende beskeder, for eksempel til din lærer, hvis det er, du kender. Man kan se, man kan faktisk gå ind og søge på lærerens navn her. Og man kan selvfølgelig også sende mails til sine medkursister. Og så kan man så finde navnet, hvis man ikke lige har deres e-mailadresse, eller ikke kan huske den. Det er jo sådan, at du har en kalender, og den kalender, den viser faktisk også, hvornår du har undervisning. Her der kan man se, at det er noget sjovt undervisning, der er, fordi det ligger klokken 16:10 om mandagen, men det er fordi, det er et e-learningshold, og det bare indikerer, hvornår man senest skal aflevere sin skriftlige opgave. Men hvis man havde fysisk undervisning over, så ville der simpelthen ligge forskellige kasser henad her på hverdage, hvornår at man har sin undervisning. En anden vigtigt, som der er rigtig mange, altså som det er vigtigt, du bruger, det er det, der hedder OneDrive. Det er dit personlige arkiv, hvor du kan gemme dokumenter og opgaver og ting, som du har lavet, sådan så du altid kan få adgang til dem. Nogle gange kan det jo være irriterende, at man har siddet og skrevet nogle ting, og det ligger på sin egen personlige bærbar, og så kommer man over på skolen, og så har man glemt den, og så kan man ikke få adgang til sine dokumenter. Men hvis man altid gemmer det oppe i ens OneDrive, som det kun er dig, der kan se, så har du altid adgang til det. Det, der også er fordelen herinde, det er, at man nemt kan dele sine dokumenter med andre, med læreren eller med sine medstuderende. Og andre kan også dele med en, så man kan få dem ind her i sit OneDrive.